Jamen i KMD har vi brugt Kim K i flere forskellige sammenhænge, hvor vi har fået lige præcis det, der skulle til for at få sat en stor agenda i et lidt mere vittigt perspektiv, men super relevant. Vi er i Nyborg, på Nyborg Strandhotel og Konferencecenter, hvor jeg lige har været inde og optræde for ca. 350 projektledere fra KMD. Ja, bravo. Det var et meget fint indslag, og jeg synes, det var sjovt at få nogle billeder på, og jeg tror netop, det er de modsatte billeder på nogle af alle de ting, vi har hørt i dag, vil gøre, at man kan huske nogle af tingene bedre også, og se det fra en anden vinkel. Så det var altid. Det vil sige, at jeg har ikke været inde og optræde. Det har ham her. Ja, og jeg vil sige, at det var det, man kalder for en hamrende fiasko. Der var ikke nogen, der tog det seriøst på noget tidspunkt. Der blev grinet stort set alle 30 minutter. Men jeg må op på hesten igen og klemme brillerne sammen. Lige nu har vi brugt Kim K til en projektledersamling, hvor vi fortæller om vores store ambitioner omkring projektledelse, og der er det jo bare super fedt at få en Kim K på som coachen, der lige får sat tingene i perspektiv på den vittige måde, men rigtig godt linket til det, som vi synes, der er vigtigt, og hvor folk kan genkende det også, så det ikke bare er stand-up comedy, men linket til det, der er vigtigt for os at få talt om. Så super godt.